bedste, at de kan være derhjemme, indtil de er raske. Og så handler det jo også om alle de andre børn. Det handler om, at hvis børn kommer ved, at den her smittekarusel, den bare kører i institutionerne. Tyskland skal til valget efter forventningen den 23. februar. Det sker efter forbundsdagen i dag har stemt for mistillid til den socialdemokratiske kansler Olaf Scholz. I november kollapsede Scholz's udskrive valg i utide uden en afstemning som i dag, og derfor stemte Scholz også for manglende tillid til sig selv. På den franske ø Mayotte frygtes flere 100 personer døde efter en cyklon ramte med 200. De 3 juridiske dommere ville kendt manden skyldig i landsretten med nævning. 1200 kæledyr er i løbet af dumpede dyr steget med 25% siden 2018. Kong Frederik skal holde sin første nytårstale, fortsætter han sin mors radio. Nytårstalen er blevet sendt direkte. Så, okay. ได้ที่แล้วจ้า เห็นสีอย่างเงี้ยแตกไส้อร่อยนะคะ